Jeg regner ud af det her film. Svin og ekstra svin. Der er faktisk kun 2 ting ud af 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ting, som ikke er svin. Ej, det er klasse. Jeg vil sige, der er altså også hakket mandler i. Men det var også lavet mig dine egne spørgsmål i morgen. Jeg vil nok hjælpe. Bare vent, bitches, I får den lige tilbage i hovedet. Lars Højby. Nice, man. Ja, han er herrestivsen. Vil du snakke med ham? Jeg var sådan, nej, han er ikke i gang med at kaste op sådan. Jeg skal ikke snakke med Lukas fra X-Factor. What? Er du nej til at snakke med Lukas fra X-Factor, mens han kaster op nytårsaften? Hallo! Nej, tak. Eftertragtet gave. Er det flere? Vi så store. Det er lige før, vi alle sammen får en, eller hvad? Ja, vi er alle sammen ude en hat. Great. Jeg er meget glad for min krone i seng. At min gule krone i sengen. Vist nok. God sang i sengen. Der kommer en lige om lidt. Ej, Chloe, så må du lige give den der til Sofie. Sofie her, den er flot. Nej, den er, ja, den er sgu fin. Jeg kan godt lide den fedfarve Du her. er bad woman. Vil du ikke have den? Den er fedfarve. Vil du ikke have den? Hvorfor ikke? Ej, for Og så havde han spurgt ham, om han... Og så havde han gået hen til Gale og spurgt ham, om han ville skrive et postkort til mig. Og så var de ved at filme i Thailand, og så fik jeg det der kort fra ham. Nej, hvor dejligt. Og det kan man kun blive glad for. Nej, ikke det der. Det var så dejligt. Den er så grim, den er så grim. Nej. Jamen, det synes jeg var fedt nok. Men det fede var, at jeg boede i en goderlejr på Roskilde det år. Så Hvad betyder den for dig? men du finder ud af, hvorfor Lige når man vågner op. Alt. hvis man skulle poste den på en Det kan ældre have skrevet til mig fra Thailand. Faktisk Ja, ville jeg du er sikker gerne på, at flytte sammen med dem. Det betyder jo, at han Fortsagen B vil være et godt valg. Har I planer om at købe en større lejlighed sammen? Videoen Vi lever bare, Ja, vi lever bare af ren Det er kærlighed. faktisk ikke. Der er Det Gales der autograf. eksperiment. Jeg tror ikke, I det behøver vil ikke blive mere plads. løbe Nej. Altså, som